Heller ikke i klipperen. Jannik, vi er trådt ombord på en herlig yacht. Hvad er det her for noget? Det er en del af et større marketingsprojekt, som Johnny Walker har gjort for at fremme kendskaben til deres produkter og deres eksklusive produkter. I det her tilfælde så har vi samlet nogle af landets bedste bartender. Ja. Her er det blandt andet Sune Urt og Bobo fra, har vi her. Fra Ruby. Søren K. Sørensen fra Ourselves Alone, og så jeg selv fra for Balthasar Champagnebar. Det er det her produkt, vi skal lave cocktails med i aften, og gjorde det også godt i morges, og det er også det, vi skal til nu. Vi har 4 udvalgte cocktails på dagens menu. Ja. Vi har en lille oversigt over det her, hvis man vil have lidt indgående kendskab. Ja. Vi har en 24 degrees of raspberry. Det er navnet, der kommer af, at selve labelen hænger hellere til 24 grader, som er lavet med te, i og med den ene af brødrene, som i sin tid startede, Johnny Walker, var tea merchant on the side. Så har vi en Gold Rush. Her er det popcorn syrup og lidt salvie og lidt røde peberkorn, vi leger med. Over i lidt mere mandfolk afdelingen her, der har vi Gold Label Drambuie, som sådan en honninglikør lavet på whisky med lidt tør vermouth, lidt mere kraftig, lidt mere kompleks. Og så har vi en lidt mere allrounder i form af en kampagnedrink med frisk pink grape juice, en smule blåbær, og selvfølgelig Gold Label. Jamen, det lyder jo... Så det er, hvad projektet går ud på i dag. Jamen, jeg glæder mig til at smage det. Tak for introen, Jannik. Jamen, velbekomme da.